det her, det er jo den første plade, hvor Carsten, hvor du kom med som producer, og et eller andet sted, vi havde mødt dig i forbindelse med en demo, vi lavede, hvor vi havde den sendt ind til Demokrem, hvor du var journalist på det tidspunkt. Så var du ude for interview, og så du, jeg kan huske, vi mødtes op i Universitetsparken i Aarhus. Udover at du interviewede, og så rendte du også rundt og optog lidt nogle ind, og du optog nogle forskellige lyde, sådan, fordi du skulle virkelig indfange den her til indslaget. Ja, sådan, du skulle indfange den her universitetsstemning, fordi det her var jo band, der lidt var udsprunget af, at der var flere af andre, der var startet på musikvidenskab, og så havde alligevel bare stoppet og havde ligesom kastet sig ud på et dybere vand. Grundlæggende ting, vi som interviewer for, det er en grundig mand. Det at lave plader på den måde der, og mixe sådan en rockband på den her måde, det var et nyt land for dig også, ikke? Fuldstændig. Og derfor så, du gjorde også nogle ting rimelig sådan, altså intuitivt, uden at vide, hvad fanden det er for noget, og rev rundt, altså rev i det, ikke? Det, ja. Jeg er ked af det, men det er faktisk på nogen måde det der. Nej, men det var egentlig en... Jeg tror faktisk, den der... Hele målet med for mig at lave lyden på den sang, var jo ligesom genskabe den oplevelse, jeg havde haft af at stå i det der øvelokale og være sådan helt blæst væk. Og så da jeg så ligesom stod med det der klaver, og skulle finde ud af, hvordan fik jeg det til at lyde på den måde, som jeg havde oplevet det i øvelokalet, så var det at lave sådan noget, der sådan ringede, eller sådan ligesom ens ører nærmest overstyret, ikke? Og så prøvede jeg sådan at... Det er sådan den rå lyd, ikke? Og så... Så kommer det der sådan... Mærkeligt. Og i virkeligheden det samme med... Ja, altså samme tilgang egentlig til alle instrumenterne, ikke? Altså hvis der var distortion, så skulle der endnu mere distortion på, og altså hele tiden skrue op. Der var ikke noget, der blev skruet ned. Altså, hvis der var noget, der skrues ned, så blev det fjernet. Jeg synes godt, man kan høre på både din produktion og på os som band. Nu prøver vi det her. Altså, river i knapperne for dit vedkommende, river i den her sang for vores vedkommende, river i teksten for mit vedkommende, synger omkvædet alle sammen. Ah, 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 ah. Altså, der er sådan en energi af at være fucking ligeglad. Jeg tror for os, også dermed at finde vores egen identitet. Vi er et rockband, men hvad fanden er det? Og i mødet med dig, med den der sådan elektroniske tilgang til at fuck tingene op, ikke? Jeg kan huske, at sidste nummer Mood Club, der er sådan et øj-stykke, hvor vi siger, hey, var sådan lidt, kan man råbe? Det var sådan lidt, ja, fuck det. Det råber vi. Eller et dårligt træning, hey, lad os få noget stryger på. Hvem kender vi? Din lillebror, han spillede noget bra ting. Komme ind og lave og meget sjov optagelse, man kan virkelig høre støjen i det, ikke? At det er jo ikke en smuk, det er virkelig en grim violinlyd, som du får ud af det. Nå ja, men som passer ind i universet, ikke? Og jeg synes, det var dermed, der var ikke, som du siger, Søren, der var ikke nogen konventioner. Vi skulle bare lave det, vi havde lyst til, og det, vi synes, lød bedst, ikke? Sammen med Carsten. Jeg kan huske i hvert fald en gang, hvor vi har siddet nede ved Christian omkring hans lille bord derude i køkkenet. Og hvor du blandt andet, jeg kan tydeligt huske, du spillede nogle New Order ting, og lidt forklarede os om, at det du godt kunne tænke dig at gøre med vores lyd, var noget af det, de gjorde med deres lyd. Mm. Altså ikke, ja, at vi lyder som New Order, men ligesom... Jamen, det var et helt specifikt New Order nummer faktisk, som det der hedder Crystal, fra en af deres sådan senere plader, som var på en eller anden måde for mig, som jo var, i mange år havde været helt sumpet ind i elektronisk musik, var sådan lidt en vej tilbage til at lytte på rockmusik, som jeg jo egentlig også havde gjort, da jeg var teenager. Men jeg havde ligesom sådan malet mig selv op i et hjørne, hvor jeg kun gad at høre på ting, der ingen vokal var på, og nærmest heller ingen guitar. Ja. Så kan man sige, den New Order-plade var ligesom sådan en vej tilbage til rocken for mig. Og jeg så egentlig også det at arbejde sammen med jer som en eller anden... Altså det var også sådan lidt at finde tilbage til et eller andet, men samtidig bevare nogle af de der æstetiske greb, som der er for en elektronisk musik. Så den der New Order-plade var meget sådan inspirerende på den måde. Men jeg kunne også huske, at vi lyttede til Black Rebel Motorcycle Club, som jo også, synes jeg, altså, faktisk var en næsten endnu større inspirationskilde. Specielt sådan nummer som In Wannabe Darth Vader, og den måde, det ligesom er fucket op på. Og jeg kan i hvert fald huske, at det var i hvert fald med helt klar intention om, at det skulle være radikalt,
det vi lavede. Og det var, altså, det kan man selvfølgelig, når man ser tilbage på det nu, så kan det måske virke sådan, så tænker man, nej, det var det måske ikke. Men det bliver vores påstået, det var det faktisk, da det kom. Der var ikke andre, der var ikke nogen i Danmark, der lød på den der måde. Der var en sound over det, og det var også noget af den respons, vi fik. Det var, fuck, det der, det lyder... Jeg har aldrig hørt sådan noget før. Jeg kan huske, når folk melder ind på de numre der, ikke? Altså, der er også meget lyden i det. Den tv-eksponering, der skete for dig, var, at når vi havde været på café før, jamen, så har vi været på café og kunne sidde og hænge ud der. Pludselig så kom der 4-5 mennesker over og ville have autografer i løbet af sådan en time, når man sad der. Og det tror jeg også var en større test for dig og for os som band, end vi egentlig havde regnet med. Altså, det der med, at man higer lige efter at nå den der opmærksomhed og berømthed et eller andet sted, men pludselig så var det også så var der sgu nogle bagsider ved det også, som man slet ikke anede på en eller anden måde. Det er jo i hvert fald ingen tvivl om, at det, altså, det blev pludselig noget fuldstændig andet at leve mit liv på alle måder. Altså, jeg måtte da lige prøve at opsøge en psykolog og prøve at forholde mig til det der med at blive sådan et fænomen, og ikke selv falde i det der hul, der hedder at opfatte mig selv som et fænomen. Og tænk for meget over, hvordan bliver jeg nu set på. Fordi det var da lige på vej ind i på et tidspunkt at være meget ops på, kan jeg det her? Er jeg cool nok, hvis jeg ser sådan her ud? Eller bla bla bla. Så det var fuldstændig life-changing på alle måder, det der. Der, hvor vi måske oplevede det, det var på Odeon-scenen på Roskilde 2004, ikke? Hvor vi spillede sådan lørdag kl. 12, og det regnede, og vi tænkte, ah, kommer der nogen, ikke? Kom ud i det der telt, jeg kan huske, vi stod der fuldstændig blown away, ikke? Det var før, der spillede, jeg kan huske, vi spillede bare i vores, der havde vi ikke uniform og alt sådan noget på. Men den der oplevelse bagefter, jeg kan også huske, hvor du sidder og siger med sådan en håndklæde over hovedet bare i 20 minutter bagefter. Fordi det der med, hvad fanden er det, der sker, ikke? Og der vil jeg sige, der er jeg utrolig glad for, at vi ligesom har haft den der baneånd igennem, altså igennem forløbet og havde hinanden der. Altså, jeg var glad for, at man ikke var solist. Og også havde en historik egentlig. Ja, ja, præcis. Altså, havde nogle år på banen, før det skete, fordi altså, at lige ryge ud i det der, efter man har været band i et halvt år, og måske er 19 år eller et eller andet, ikke? Det ville jo rive mig fuldstændig rundt på en måde, jeg slet ikke ville kunne håndtere, tror jeg.